Helt langt. Så bare lige vente et øjeblik. Skal jeg ikke gå ind og skyde med B? Jo, gør det. Selvfølgelig. Han sidder på plateau. I'm throwing smoke. Fornøjelsen! I am planting the bomb. Sidste runde. Husk det, scan. Ja. Hop af. Den korter væk. Flashbang. Der er han oppe. Den diffuser. Den kører på det. Nice. Det er godt det der. Nu kan jeg tænke på noget godt. Jeg vil gerne have B, men Christian, når du spiller, og du bliver meget fokuseret, og kigger du så meget ind i skærmen, så ligner du går tættere på skærmen, når det er. Det kan være. Så jeg bare lidt kigget på min stream i stedet for. Jeg fokuseret, så godt fra du hovedet lidt tættere på skærmen. Ja, det kan godt ske. Det ved jeg sgu ikke. Jamen, han har jo på B. Jeg går for. Jeg går langt. Skal vi lige vente? Min suicide. En suicide. Og så gør du det. Ja. Der er lidt meget delay på Xbox. Okay. Bare træk dig, så de kommer ind. Kom her. Nice, det der. Super. Ja, det var nice. Det er en lang. What? Lang. Godt CT nu. CT nu. Right. Pusher der. CT nu. Han er sidste mand er i. Sidste mand er CT. 40 HP. Han kan godt komme Thomas. Han er low. Åh. Come on, Charles. Nej, Nice!